Hej, jeg er her for at sige undskyld over for en video, jeg lavede her tidligere, om at handle meget om børneporno. Og jeg beklager utrolig meget, hvis jeg gjorde folk ked af det, eller et eller andet. Og det er virkelig ikke min mening, vel? Altså, jeg vil bare gerne lave en sjov video om Minecraft Guide, og det var virkelig ikke med vilje, og det er bare undskyld, ikke? Undskyld, så her har jeg lavet en undskyld video, og det er simpelthen helt. Nej, hvad sker der? Nej. Hallo, stop. Computer. Computer! Det er 85!